Hej, mor. På lørdag ruller Superligaen igen. I får besøg af FC København her ude på Sydbank Park. Hvad er det for en kamp, der venter for jer? Ja, det er jo en sjov kamp. Vi får jo FCK på hjemmebane, så det bliver en hård kamp, tror jeg. Men det er en kamp, som vi skal ud for point. Jeg håber, vi får 3 point. Nu siger du, du håber, at I får 3 point. Det ikke lykkes for jer før i Superliga-sammenhæng. Hvad er Nej. det, der skal ændres i forhold til de foregående kampe mod netop FC København? Ja, altså vi har jo slået dem anden gang i pokalen, siden jeg kom til klubben. Og skal andet, det er jo svært at sige. De plejer at have et stærkt hold. Men jeg tror, at forskellen mellem holdene er ikke så stor lige nu. Hvor vi følger, at vores spil har blevet lidt bedre nu de sidste par kampe. Og vi følger, at vi er stærkt på hjemmebane. Så ja, som sagt, vi kan sagtens slå dem. Hvis du sådan skal komme med jeres, hvad kan man sige, lyseblå nøgle på at få 3 point mod FC København, hvad er det i kort træk? Ja, det skal jo være, det bliver en fight jo. Altså det vil jeg aldrig, jeg tror ikke, vi kommer at spille FCK ud af banen. Vi skal fight for hinanden og være klar til de dueller og dødbold. Og vi skal nok få vores chancer. Vi skal bare holde det væk for at lave mål, så er jeg meget positiv, at vi kan vinde kampen. Dig som spiller, hvis du skal komme med et bud på kampens udfald og eventuelt målscore, hvordan tror du, det ender på lørdag? Ja, jeg tror, vi vinder kampen 18-0, og Marvin kommer der mål.